fuck det. Den ene. Willum, hold en pause. Hold en pause. Så var billeder af smøger og plejer. Willum, kan du opføre dig over? Hvad er alternativet, man kan være? Nej. Husk det nu. Nej. Det her, det betyder, den her er Willums, og den her er Willums, og den her er Willums, og den her er Willums. Kan I se det, fordi den er rød? Simpelt. Specielt alle glas og flasker. Jeg kan ikke se noget som Hvorfor sner det? Phasmophobia. Hvad betyder det? Det er sådan et spøgelsespil, der render af. Fordi det render af. Han suger. Hvad siger man til det? Husk at like og subscribe. Med lidt følelse af klaveret i baggrunden. Det gør lidt til det hele. Hallo! Se, jeg fandt Der er en skade, ja. Udsigten over Vestermark. Det er så ikke Vestermark, det hedder Fælleden. Nej, det er vest. Fordi der er Amagerfællet, som er der, hvor jeg bor, og så er der Vestermark. Du bor altså ikke ved Amagerfællet, du bor på Bryggenester. Det er lige ved Amagerfællet. Amagerfællet er det her. Det er Kalvebodfællet. Nej, det her det er Amagerfællet. Det har jeg altid fået at vide. Nej. Det her det er Kalvebodfællet. Amagerfællet ligger der, hvor jeg bor. Jeg er jo enig. Det er på den anden side af motorvejen. Kalvebodfællet. Vestermark. Hvor er Vestermark? Kan du pege til Vestermark? Det er der ikke. Det er der til Vestermark. Nej. Det er der, hvor Amagermanden han bor. Nej, det er ikke der, hvor min skole er. Anyway, det er direkte fra Nino. Fra Averhøj 2G. Nino, er det navn? Det betyder dreng på svensk. Jeg kan se, det er han vel også. Ja. Hvad har du at sige? Det tror jeg på. Det siger han. Til Maria, ikke bro. Det kan man godt sige. super korrekte. Ja, Men korrekte nok. det man kan søge inspiration. Og så har vi jo masser af overleveringer. Ja. Den her går ud til dig. Jeg ved godt, hvem du er. Du skal stoppe med at gå så fucking hurtigt, for jeg gider ikke gå så hurtigt. Der er ikke noget stress over, altså. Skal noget, så kan vi godt gå hurtigt. Men hvis vi bare skal i 3:65 i en pause, så gider jeg ikke stress. Gå langsomt. Ja. Vi skal lige lave en video, hvor vi fortæller, hvad vi har lavet. When I met you in the summer. Hej, og velkommen til mig og Olgas Chemical. Fortæl tankeprocessen bag, Olga. Ja, jeg vil gerne lave noget lidt organisk, men jeg har fået lidt for lidt glaze, kan man sige. Den tror jeg måske, jeg er ikke helt sikker. Jeg håber det er min lille, hvad hedder citronbrød? Very adorable. Den var egentlig meget fin, men ret grim power. Så hvad? 5 ud af 10. Den her, som jeg stjal fra en af de andre børn, som jeg ville have den mere. Så har vi en her, der er inspireret af Mads Markgaard. Så har jeg lavet den her lille kande, som er til min bedstefars saucekande. Det var den til min mor. Det var den, der var en potteplanteskjuler. Tak fordi I så med. Jeg håber, I har en skøn dag. Det er da meget nyttigt. Det er meget dig. Et photoshoot med den her og Fanny. Kan du tage et photoshoot med den her og den anden? Hvad findes det flotteste af de to? Den. Måske har jeg lavet den her egentlig. Ja, det har du. Hvorfor? Det ved du da ikke, Olga. Romeo og Julia.
nede i den her sommer. Jeg elsker København. Gustav Copenhagen. Jeg ved det ikke sige meget som Frida Kahlo, det der. Faktisk, jeg tror jeg snart, jeg dræber dig, Olga. Look at the curves. Men der er en kvindkrop. Lidt. Se, Olga. Det er flot. Det er træ. Det er så bombeblok. Det er træ. Det er virkelig fascinerende. Jorden er fascinerende. Skud ud til planeten. It is so. And I'm Kanye West. Oh shit. Jeg er surprised, hvis jeg flytter til Hellerup. Ej, vær surprised. Vær lidt surprised. Hvad er din holdning til det hus? Hellerup. Der er en kørelærer, Olga. Det er sikkert vildt dyrt. Det er virkelig Jonas Riis video. You're talking tea and the ingredients walk in. Ew. What is that? Er det sådan noget TikTok brainrat shit? Jeg sagde lige, ew, this is so Jonas Riis video. Og så kom hovedskuespilleren, hvad hedder det? Hovedpersonen fra Contra. Very crazy. Klimaforandringer. Eftersvej med H. Ah, shit. Over FCK. Brøndby over FCK. Siger du det? Du bor lige ved sådan en FCK-stadion. Ja. De der, de stod alle sammen oven på mig i går, inde i bussen. Alle de her mennesker her. Det var ikke en sjov oplevelse. Så sådan en lille mus nede. Og så kom de og overtog mig. Og det er en brain rat. They need to stop. I need to buy a gun. De bare ligger der, mens der bare løber mennesker forbi. Det er nogle crazy ender, det der. Hvad så, hvor du kan klapper den, når du går fra 1 til 10? 1 til 100, så... 3, 2, 1. 77! Wow, så beautiful. Man ser dine øjne. Du har faktisk virkelig flotte øjne. Planen er at finde en rig mand, så jeg kan bo derinde. Du er selv blive rig. Her. Jeg skal nok blive rig, på en eller anden måde. Jeg skal nok finde ud af det. Nej, det gør det ikke. Det er på den måde, hvad hedder det nu? Ja, det er G-fjerns main spot i Jørgens butik. Og køb tøj til min lille Bronx. Skud ud, Willem. Kom. Alfa. Den gjorde ondt, den der. Og så skrev han så bare, men han sagde, at du kan snakke til Har om det der samtalefinder. Så han snakke til Har, hvad hjælper. Oh my god. Det stod han. Super fint, ville også, jeg skal til dig igennem. Oh my god, hvor det er nogle virkelig dårlige lighter, vi har. Hvad gør der sådan her? Sådan der. Wow. Yay, hvor er det flot. Jeg elsker egentlig. Min fødselsdag i dag. Ja. I dag er det mors fødsel. Større stykke det her. Og det er fedt. Haps. Ja, 48 år nu. Gamle mor. Sikke en alder. Jeg synes altid, du ser nuttet ud. Det synes jeg da. Hvorfor skulle jeg lyve? Hvorfor skulle du synes det? Nej, du ved det, noget at sige om sig selv, mor. Tal ordentligt. Nå, hvor er I bare mega cutie. Det er lige noget til Facebook. Ja. Prøv at stille dig normalt. Prøv at stille dig normalt. Okay. Hvad? Sig nu, når du starter. Nu. Nicolas. Tak, så... Du er selvfølgelig det underligste barn i hele Danmark. Prøv du stadig? Hej, bro. Hvad betyder det? Christian Eriksen. Mikey fandt det fedt. William, folk gider ikke se på det her. Det er ikke content. Det er ikke Søndergaard content. Søndergaard classified content. Tak, så...
Men til videoen. Skal vi vise den til sikkert? Du brainrutter, Willem. Du brainrutter. Darwin Nunez. Om jeg siger DK. Ja. Forkortelsen for Danmark. Ja. Jeg skrev det faktisk i min eksamen. Jeg siger det. Jeg siger nej. Jeg svarer nej. Bliver det ikke vildere? Jeg skulle bare sige. Hvad? Jeg skulle have gjort det så. Oh, gangster. Skyd nogle gangster-sign. Oh yes, oh yes. Oh, okay, okay, okay. Willem with the hvad er det, tror du er? Hvad? Det kan du godt holde ud, Willem. Jo. Ud. Skal jeg fyre dig? Please. Jeg hader dig. Au, mit hoved. Hader du mig, efter du så mig i hovedet i væggen? Wow. It's Det er beautiful. mærkeligt, det er et V. Det er faktisk et V for mig. Nå, for dig? Fordi det er dit forbogstav? Ja. Oh, you're so cool. Oh, you're so cool. You're Johnson, baby. And I'm in London, babe. Johnson, baby. Hvad kan du godt tænke dig mig? Jo. Kan vi godt gå? Det vil vi mega gerne. Hvad? Så skal det også være fedt. Ja. Hvad er det, Willem? Psych. Det er fedt. Har det super hyggeligt. Willem, stop. Oh my god, altså. Det er mega hyggeligt. Det kan jeg lide. Willem, du må ikke være her, vi har ikke betalt. Det er koldt. Hvorfor skal du stå på kanten? Nej. Hvad? Hvor du er stadig mand. Hvor du mega. Det er godt til Facebook, mor. Det er skide godt. Willem, han giver coach-kursus i Facebook-billeder. Det er mega fedt. Han ligner Jesus lidt. Godt du zoomer ind der. Det tror jeg, han bliver rigtig glad for. The walk of shame. Kom så. Løb. Hvad? Har du ondt i knæet, fordi du har løbet derned? Jeg troede, du var fodbolddreng. Var det hårdt? Var det hårdt? Nej, det er på det knæet. Du var helt røde kinder. Tomat.